Okay, prøv at høre, nu går det rigtig stærkt. Vi har en kurv, 200. Så er der en bordplade, 100 kroner. Vi får begge to til 250. Så har vi en kat, det går stærkt nu. Vi har en kattebak, eller en hej her, 50 kroner. Og så har vi en kurv. En kurv herinde. Kurv, 25. Så tager vi den til. Og så har vi de her eksklusive lader på stolen. Og dem kan I få til 7800 designerstole. Værsgo. Og det giver med en lampe, med en lampe til 2500. I kan få det hele det her sæt kan I få til 9000. Og så tager vi det hele. Hvis I tager, I kan få det hele til 12.000 for det hele. Hele pakken. Værsgo.